var intet ved nattens stjernehimmel, der kunne antyde, at sære og mystiske hændelser snart ville finde sted. Mens de intetanende moklere lå og sov, kom en kæmpe susende ned fra nattehimlen på en enorm motorcykel. Kæmpen, der hedder Hagrid, efterlod et bundt indpakket i tæpper på dørtrinet ved Ligustervinge nummer 4. Inde i bundtet lå en baby. Harry Potter, drengen, der overlevede. I de følgende 11 år boede Harry Potter hos sine rædsomme plejeforældre, hr. og fru Dursley. Indtil den skæbnesvangre dag, hvor han modtog et indmeldelsesbrev fra Hogwarts skole for heksekunster og troldmandskab. Hagrid tog Harry med til Diagonalstrædet for at indkøbe ting fra en højst usædvanlig liste over skolesager. Snart efter tog Harry med Hogwarts-ekspressen fra perron 9¾ og efterlod moklernes verden langt bag sig. Harry sad med fordelingshatten på sit hoved og håbede, at han ikke skulle bo på Slytherin-kollegiet frem for Gryffindor-kollegiet. Ikke Slytherin, hva? Sagde hatten i hans ører. Du kan blive til noget. Det er der alt sammen i dit hoved, og Slytherin vil hjælpe dig på vej. Hvad siger du? Nå, men hvis du er sikker, det har du bare at være. Gryffindor! Hogwarts er fuld af hemmeligheder, Harry, så søg bag hver en dør. Men husk, ikke alle hemmeligheder er gode at afsløre. Det minder mig om. Korridoren på tredje sal er forbudt område for alle, der ikke ønsker en meget pinefuld død. Skat, splat, dingenot, tag fat! Fire pragtfulde ord, ikke sandt? Hoggy-warty Hogwarts. Et vidunderligt sted at udforske. Hoggy-warty... Det er altid rart at se et nyt ansigt, og der er en elev fra Gryffindor. Det skal du være glad for. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst åbnede. Jeg er en smule rusten, må jeg indrømme. Men hvis du kan finde det rette kodeord, skal jeg nok forsøge. Afsted med dig, men vær forsigtig. Der lister nogle sære og skabninger omkring. Men der må du være Harry Potter. Jeg er Fred Weasley, og det er min bror George. Hej med dig, Harry. Jeg har et forslag at stille dig. På Hogwarts findes der specielle portrætter. Og bag de specielle portrætter findes der præmier. Det er selvfølgelig ikke alle, der kan åbne portrætterne. Man skal kende kodeord. Hvis du giver os nogle multismagsbønner med ørevokssmag, skal vi nok fortælle dig kodeord. Vi venter i Gryffindors opholdsstue, som ligger bag portrættet af den fede dame i pink. Vi ses, Harry. Hej Harry, kan du huske mig? Ron Weasley? Den slimede Slytherin-elev Draco Malfoy løb igennem denne dør.
Jeg tror, det var din ugle, Hedwig. Lad os løbe efter ham. Kom, Harry. Lad os finde Hedwig. Ser man det, ser man det. Er det ikke den berømte Harry Potter? Jeg er Draco Malfoy, og du gør klogt i at vise mig respekt. Leder du efter din ugle? Hvor sløse er der ikke at holde øje med den? Skrub hjem til din mor, Potter. Åh, undskyld. Du har jo ikke nogen mor, vel? Han er den ledeste fyr. Ignorer ham bare. Vi Gryffindor-elever bør holde sammen. Kom, Harry. Følg mig. For at klatre op, skal du bare trykke fremad på din controller. Lad os komme afsted. Følg mig. For at springe, skal du bare gå ud til kanten og blive ved med at trykke på retningstasten. Se, der er endnu en fjer. Jeg skynder mig tilbage og bevogter indgangen, mens du redder Hedwig. Næsten hovedløse Nick, Gryffindors husspøgelse. Se, hvor højt dette rum er. Du må helt op i toppen for at komme ud herfra. Hvis du vil se dig omkring, skal du trykke på din trekant-tast. Tryk trekant igen, når du er færdig. Snegle er undsluppet fra lektionen i magiske dyrs pasning og pleje. Pas på, de er særdeles giftige. Tryk på X-tasten for at bruge en koldbøttebesværgelse med din tryllestav. Det skal nok bremse de væmmelige tingester. Og pas godt på giftige sneglespor. Du kan bruge dine L2 og R2-knapper for at dreje din synsvinkel. Tryk på trekant-tasten for at se på dine omgivelser. Du kan også lave en Flippendo-besværgelse herfra. Se hvad du kan finde og lad din Flippendo gå ud over. Hej igen. Lad du mærke til at de giftige snegle glimtede? Ting, der glimter, kan påvirkes af en Flippendo-koldbøttebesværgelse. Dette er en trylleblok. Din Flippendo-koldbøttebesværgelse kan flytte den til side. For at flytte en trylleblok, skal du bruge en Flippendo-besværgelse mod den.
Nu er du kommet så langt. Se nu lige på dette. En høj trylleblok som denne skal have en stærk flipendo-besværgelse for at kunne flyttes. For at bruge en styrket flipendo-besværgelse skal du holde firkanttasten nede for at opbygge kraft, før du bruger besværgelsen. Flipendo! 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 Jeg er Neville Longbottom. Malfoy lukkede mig herned og stak sig af gennem en hemmelig gang med en ugle. Nu har disse fortryllede bøger fanget mig. Jeg har tabt min tryllestav, så jeg kan ikke skubbe bøgerne væk med en flipendo. Brug R1-tasten til at rette din tryllestav mod de flyvende bøger. Brug dernæst X-tasten til at lave besværgelsen. Håndtaget er her et sted. Der! Jeg fandt det! En stærk flipendo-besværgelse kan få Hedwig ud fra de tremmer. Hold X-tasten nede for at lave en besværgelse. Flipendo! Jeg ser, du har reddet Hedwig. Hun var ivrig efter at komme ud, så jeg åbnede døren for hende. Det skal nok lære mad for at ikke komme på tværs af os. Hej, jeg er Neville. Jeg er jo også til Gryffindor. Harry hjalp mig til at slippe væk fra nogle baskende bøger. Rart at møde dig, Neville. Men kom nu ned. Det er i orden, gutter. Gå bare i forvejen. Jeg tror, jeg har mistet min tusse Trevor. Kom så, Harry. Lad os komme afsted. Jeg skal nok vise dig, hvor flyvetimen foregår. Følg mig! Her er indgangen til flyvetimen. Men pas på, Harry. Jeg har hørt, at fru Hooch er temmelig streng. Jeg venter stadig på min kost. Vores tåbelige ule er fra stenalderen. Det kommer til at tage en evighed. Jeg venter på dig her. Jeg er Madame Hooch, din lærer. Der vanker kollegiepoingbonus, hvis du mestrer en eller flere af de følgende opgaver. Styr din kost ved at bruge retningstasterne, og tryk på X-tasten for at bevæge dig frem. Først skal du flyve igennem hver af de ringe, der viser sig i rækkefølge. Flyv, når min fløjte lyder. Fremragende teknik. 10 kollegiepoing for at få dem alle. Den næste prøve er lidt sværere, men der vanker kollegiebonuspoing, hvis du klarer det. Flyv igennem hver magisk ring, der dukker op. Husk at sænke farten, hvis du vil dreje skarpere. Klar, Potter? Godt. Når min fløjte lyder... 1, 2, 3!
Godt klaret, Potter. Jeg vil belønne med 10 kollegiepoint for den flotte indsats. Klar til en hårdere udfordring? Der gives bonuspoint for en perfekt scoring. Du skal ligesom før flyve igennem hver af de magiske ringe. Koncentrer dig nu. Når min fløjte lyder, 1, 2, 3. Godt klaret, Potter. En god scoring. 5 kollegiepoint mere til Gryffindor. Du mestrer nu de grundlæggende principper i kostehåndtering. Løb nu afsted med dig. Hej Harry, har du truffet Hermione? Hun tror, hun ved det hele, og så er hun lærernes kæledægge. Nej, jeg er ikke. Hej Harry, besværgelsestimen begynder snart. Er det ikke spændende? Hun er ret irriterende, er hun ikke? Nej, jeg har glemt min trylleformularbog. Jeg indhenter dig, Harry. Nå frem til besværgelsestimen, før tiden er gået. Gå gennem de flydende uger for at starte stopuret. Harry Potter. Velkommen til besværgelsestimen. Du kommer præcis til tiden. Velkommen, unge troldmand. Jeg er professor Flitwick, og i dag skal du lære Wingardium Leviosa-besværgelsen. Hold øje med min tryllestavs bevægelser og tryk på symbolknappen, den peger på. Udfør hver sekvens 3 gange for at lære Wingardium Leviosa-besværgelsen. Nu skal du prøve. Husk at trykke på symbolknappen, som min tryllestav peger på. Vær parat! Vi vil med at prøve! Åh, du godeste! Ikke godt! Det var godt! Fremragende! Ikke godt! Det var godt! Fremragende! Perfekt! Flot! Nu behersker du Wingardium Leviosa-besværgelsen. Potter, Granger og Weasley, følg mig og se, hvordan Wingardium Leviosa-besværgelsen fungerer i praksis. Hør nu godt efter. Et objekt, der kan besværges, vil være markeret med en gul gnist. Et besværget objekt kan løftes. Hold X-tasten nede, hvis du ønsker at ændre på svævehøjden. Prøv at løfte timeglasset op på pedestalen for at åbne døren. Tryk trekant for at slippe objektet. Wingardium Leviosa. Godt klaret! 5 point til Gryffindor. Kære Harry, vær flink og mød mig ude på området. Du kan komme ud på slottets områder gennem hoveddøren. Smut forbi til en kop te og en sludder. Jeg har noget vigtigt at fortælle dig. Din ven, Hagrid.
C.C. Potter, så mødes vi igen. Tager man en rundtur på slottet, eller hvad? Så kommer du ikke længere. Du slipper ikke forbi mig, uanset hvor meget du prøver. Fanget på et stort, uhyggeligt slot. Men dog, jeg tror Potter er ved at græde. Nå, hvor synd. Potter kan ikke slippe ud af slottet. Tag tilbage til mørklerne, Potter. Du hører ikke til blandt troldmænd som mig. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Wingardium Leviosa. Au! Det er tid til en lektion, Potter. Lad mig lære dig noget om troldmandscrackers. Du forlader ikke det her slot, før jeg har fået hævn! Crap, tag dig den opkomling! Og nu, Potter, skal du få lov til at smage mine super troldmandscrackers! Crap, din idiot! Du skulle jo beskytte mig! Goyle, kom herind! Nu skal vi vise den grønært, hvem der er de rigtige troldmænd! Pokker tag dig, Potter. Næste gang vil du ikke være så heldig. I mellemtiden bliver kollegietimeglassene langsomt fyldt op. Ravenclaw. Hufflepuff. Slytherin. Gryffindor. Gryffindor fører med kollegiepoeng. Kan Slytherin vinde kollegiepokalen for 7. år i træk? Rart at se dig. Dette er Hogwarts udendørsområde, og jeg er selvfølgelig slotsforvalter. Du skal til botanikteamet. Professor Spier venter på dig i drivhuset. Kom ned til min hytte til en kop te senere. Hytten ligger på slottets udendørsområde. Thank you.
Harry Potter går jeg ud fra. Velkommen til botanik. Du kommer i rette tid. Goddag, elever. Jeg er professor Spier. Godt. Lad os lære, hvordan man laver en incendiobesværgelse. Se min tryllestav bevæge sig rundt på skærmen og tryk på symboltasten, den peger på. Gennemfør hver sekvens 3 gange for at lære incendiobesværgelsen. Sådan skal det være. Lad os nu begynde lektionen. Vær parat. Det var godt. Fremragende. Perfekt. Godt klaret. Du mestrer incendiobesværgelsen. Gør nu som jeg for at lære at bruge incendiobesværgelsen. Lad os prøve incendiobesværgelsen for at visne en springbuskknold. Ro din tryllestav mod springbuskknolden ved døren. Ram de rette symboler, og du vil få tryllekraft nok til at påvirke knolden. Incendio. Fremragende, Harry. 5 point til Gryffindor. Vil du have koder til portrættet, Harry? Hent os nogle blå multismagsbønner. Men pas på dig selv. Der løber nogle sære væsener rundt derude. Min stakkels killing er faldet ned i brønden. Jeg kan ikke nå hende. Der er meget mørkt dernede. Vil du hjælpe mig? Hvis du kan finde brøndens bund, kan du måske finde hende. Jeg havde engang en popski. Men Fred og George brugte den til smashertræning. Nå, der er du. Jeg håber, at du klarede dig godt til botanik. Harry, kan du hente mig nogle ildfrø fra en sjælden plante i skoven? Planten vokser lige uden for gargoyleporten. Der har været sære hændelser i den sidste tid. Vær forsigtig. Velkommen, herr Potter. Grib din kost og lad os begynde træningen. Velkommen til Quidditch-træning, en af de mest spændende sportsgrene i magiens historie. Den søger, som fanger det gyldne lyn, vinder 150 point til sit hold. Det er årsagen til, at søgerne så ofte takles meget hårdt. I den første søgertræningstime skal vi øve os i at jage lynet. Prøv at flyve gennem de 10 ringe frembragt af det gyldne lyn. Okay, parate. 3, 2, 1... Lad det gyldne lyn flyve! Fremragende! For den indsats har du fortjent dine guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor. Okay, nu er det tid til din anden træningstime. Du ser ud til at have styr på at jage lynet. Lad os nu se, om du også dur til at fange det. Nu skal du flyve gennem 20 ringe, og dernæst trykke på X-tasten, når lynet bevæger sig mod din hånd. Okay, parat. 3, 2, 1. Lad det gyldne lyn flyve! Fremragende! For den indsats har du fortjent dine guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor.
I en Quidditch-kamp vil søgeren, der fanger det gyldne lyn, vinde 150 point til sit hold. Dette medfører som regel, at den pågældende søgers hold vinder kampen. Lad os nu se, hvordan du klarer at jage og fange lynet, mens du suser omkap med en anden søger. Okay, parate. 3, 2, 1. Lad det gyldne lyn flyve! Fremragende! For den indsats har du fortjent dine guldvinger og 25 kollegiepoint til Gryffindor. Så smut du bare, herr Potter. Du er altid velkommen til Quidditch-træning. Wingardium Leviosa. Incendio. Harry, du har fundet ildfrøene. Nu kan jeg vise dig, hvad jeg skal bruge dem til. Men husk, at det er vores hemmelighed. Kom indenfor, Harry, og husk at tørre fødderne. Velkommen til mit hjem, Harry. Det er ikke stort, men dog mere rummeligt end dit pulterrum under trappen, synes du ikke? Jeg fik det fra en mand i værtshuset, det glade vildsvin. Det er drageæg. Jeg skal bruge nogle ildfrø for at få det helt opvarmet, så det kan klækkes. Gør det bare. Smid dem på ilden, Harry. Du klarede det, Harry. Ægget klækker. Op med dig, min smukke. Er han ikke dejlig? Jeg vil kalde ham Norbert. Han er en norsk takhale, er du ved det. Harry, du er en rigtig ven. Jeg vil gerne give dig denne bog, Quidditch gennem tiderne. Jeg må hellere give Norbert sit første måltid snart. Vi ses senere, Harry. Og endnu en gang tak. Følg mig, Harry. Du gætter aldrig, hvad jeg har fundet.
Dette er indgangen til Quidditch-banen, men førsteårselever som os har ikke lov til at spille. Jeg har hørt, at de tillader undtagelser, men kun hvis man er meget, meget god. Der kommer Neville. Han ser oprevet ud. Vi må hellere gå hen og se, hvad han vil. Malfoy stjal min erindringskugle! Han løb ud på skolens udendørsområde med den. Jeg skal bruge erindringskuglen for at finde min tusse! Åh, hjælp mig! Kom, lad mig vise, hvor han løb hen. Longbottom har altså sladret til dig. Og nu vil du måske have, at jeg skal give dig en styrbar erindringskugle. Jeg tror, jeg lægger den et sted, hvor Longbottom selv kan hente den. Hvad med oppe i et træ? Tror du, du kan fange mig? Så prøv bare, Potter. Og du må hellere tage dig jagt for mine smasher. Udlag min kost, Potter! Her, tag den åndssvage tingest. Jeg har ikke brug for den. Du fik min erindringskugle tilbage! Tak, Harry! Nu kan jeg finde min tusse igen! Nu kan jeg huske det. Jeg efterlod Trevor nær drivhusene. Der findes farlige planter, der æder tusser! Herr Potter, jeg er professor McGonagall, viceinspektør på Hogwarts og Gryffindor-kollegiets overhoved. Selvom jeg ikke bifalder, at du jager Malfoy omkring, må jeg indrømme, at du har talent for at håndtere en kost. Sædvanligvis må førsteårselever ikke spille Quidditch, men i dit tilfælde kan vi måske gøre en undtagelse fra reglen. Skynd dig ned til Quidditch-banen. Din første kamp mod Hufflepuff skal netop til at begynde. Wow, du skal til at spille på Quidditch-holdet. Og endda som søger. Jeg vil bare ønske dig held og lykke, Harry. Alle taler om, at du skal være søger, Harry. Så bliver du den yngste søger på Hogwarts i et helt århundrede. Så snart jeg hørte det, kom jeg styrtende fra hytten for at lykønske dig. Her ved du fanger det gyldne lyn først. Det ved jeg bare. Velkommen til Quidditch. Jeg er dagens kommentator, Lee Jordan. Quidditch-banen har tre mål i hver ende. Angriberne kaster trommerne og forsøger at få dem gennem målringene for at score. Pas på smasherne. Det er fortryllede bolde, der kan slå dig kusten. To baskere på hvert hold forsøger at holde dem borte fra dig. Gryffindor-holdets nye søger er Harry Potter. Det er hans opgave at finde og fange det gyldne lyn. Husk, at når det gyldne lyn kommer til syne, vil det udløse speedringen, der hjælper søgeren til at flyve hurtigere. Her kommer Potter! Et guldglimt! Var det mon det gyldne lyn? Potter har set det gyldne lyn! Yeah! Forbløffende dygtighed! Potter satser! Han greb den! Højeste pointtal til Gryffindor! Jamen, er det ikke den berygtede herr Potter? Husker du ikke mit navn? Det er professor Snape, og jeg ved alt om dig, knægt. Er det en biblioteksbog, du holder i din fedtede lille hånd? Biblioteksbøger må per definition ikke fjernes fra biblioteket.
Den konfiskerer jeg, tak. Så snart min manglende dovendyrhjerne er leveret tilbage, kan vi begynde eliksir-timen. Hov, det er et stykke af et kort. Øjeblik, det må være Fred og George, der har været på spil. Kortet viser, at der findes et glemt område her omkring. Gad vide, om det kan være bag den gamle rustne dør. Kortet siger, at der skal et magisk ord til for at åbne døren. Okay, her kommer det. Alohomora! Hey, se! Jeg har åbnet den rustne dør! Kom! Lad os se, hvor den fører hen. Wow, jeg tager ved på, at det her mine brødre har gemt den dovendyrhjerne, som Snape er fat i. Lad os dele os og se os omkring. Hov, her er nogle pufferpoder. De er sjove at kaste rundt med, og jeg har hørt, de får trolde til at nyse. Giftig tentakula, pas på, Hagrid. Harry, mød mig i krypten, din ven Hermione. Godt, du har fundet dovendyrhjernen. Lad os komme tilbage til Hogwarts. Kampen om kollegiepokalen fortsætter. Ravenclaw. Hufflepuff. Slytherin. Gryffindor. Gryffindor fører med kollegiepoeng. Der er virkelig sat liv i kampen om kollegiepokalen. Gå hen og giv Snape sin manglende eliksir-ingrediens. Vi får virkelig ballade, hvis han fanger os her. Han tror, det var os, der stjal den. På den anden side skal jeg måske bare vente her. Snape giver mig gåsehud. Potter har fundet dovendyrhjernen. Var det mon dygtig eftersøgning eller et udslag af tyvens dårlige samvittighed? Nå, hvor var den, Potter? Inde i dit eget hoved? Tag den ind i klasselokalet.
på vej til eliksir-team, Harry. Kom ikke for sent. Snape er virkelig en pestilens. Han leder altid efter en undskyldning for at trække point fra Gryffindor. Vi skal bruge grønne multismagsbønner til vores næste eksperiment. Du ved, dem med smag som troldepussemænd. Skaff os bønnerne, og vi giver dig kodeord til portrættet. Professor Quirrell placerede disse platforme for at teste sine elever, men jeg kan ikke regne ud, hvordan man kommer op på. Jeg tror, jeg må deltage i undervisning i forsvar mod mørkets kræfter, før jeg kan komme op og stå på dem. Endelig, Harry. Jeg har på fornemmelsen, hvor den stjålne ting fra Gringotts skal være, men først må vi til eliksir-team. Kom, Harry. Vi skal ikke nå noget af at komme for sent. Hør nu godt efter, Potter. For at brygge en Wiggenwelt-eliksir skal man først aktivere kedlen. Dernæst skal du trykke på de tre symboltaster, der hurtigt markeres, indtil kedlen fyldes op. Hvis det lykkes dig at fylde kedlen, hvilket jeg tvivler stærkt på, vil du kunne aktivere kedlen for at få eliksiren. Din tur, Potter. Godt nok. Kun en tåbe ville forvente noget bedre. Potter, jeg har aldrig set så ringe arbejde. Gå ud og hent en krukke ildfluer i det tilstødende rum. Killing, jeg kan høre den miau dernede. Wingardium Leviosa. Tak, Harry. Her er et berømte hekse- og troldmandkort til dig.
Jeg forventede dig ikke tilbage så hurtigt. Giv mig de ildfluer. Lad mig så være i fred, Potter. Din time i forsvar mod mørkets kræfter med professor Quirrell skal til at begynde, og du er allerede forsinket. Velkommen til forsvar mod mørkets kræfter, unge herr Potter. Du kommer lige i tide. Klassen stiller sig klar nu. Jeg er professor Quirrell, og dette er en lektion i forsvar mod mørkets kræfter. Du må begynde, Harry. I dag skal vi lære en meget magtfuld besværgelse. Verdimilios. Gør dig klar. Det var godt. Ikke godt. Det var godt. Fremragende. Perfekt. Koncentration. Dette kan blive svært. I må nu træde ind i rummet en af gangen for at øve på Verdimilios besværgelsen. Nå, Harry, lad os se, hvordan du forsvarer dig mod mørkets kræfter. Først skal du bruge din Verdimilios besværgelse mod mørket. Se, hvordan Verdimilios besværgelsen blusser op og tvinger mørkets magi tilbage, mens den oplyser stien. Følg hastigt stien, da din besværgelse kun vil bortmane med mørkets magi i kort tid. Held og lykke, unge troldmand. Verdimilios! Imponerende. 5 point til Gryffindor. Harry, jeg har ventet i evigheder. Kan du huske, at Dumbledore sagde, at det øvre slot er forbudt område for alle elever? Det må være der, den stjålne ting befinder sig. Vi deler os og leder efter en vej derop. Held og lykke, Harry. Verdimilios! Besværgelser, Harry. Det er alt sammen meget mystisk, må jeg sige. Kryptens udgang er blokeret af en forfærdelig bunke forbandelser. Jeg er sikker på, at der er tale om mørk magi. Der er 4 forbandelser, og hver eneste af dem må bortmanes, før døren kan låses op. Forbandelsernes udspring ligger skjult på forskellige steder i krypten. Når du har fundet dem, skal du bruge din kolbøtbesværgelse for at bortmane dem. Du gør klogt i at tage dig jagt for mig. Unge Potter, du tuder grim ligesom en rotte. Alle siger, du hører til i en æbegrotte. Hvis du ser dig i spejlet, siger det knæk. Det bedste, du kan iføre dig, er en pæn sæk.
klarede, Harry. Du bortmandede alle fire forbandelser. Hvem der end placerede dem der, må være meget ivrig efter at forhindre elever i at udforske slottet. Åh, du godeste. Se på tiden. Du har været hernede så længe, at forvandlingstimen skal til at begynde. Kom ikke for sent. McGonagall er overhovedet i Gryffindor-kollegiet, og du skal ikke tire hende. Forvandlingslokalet ligger i det øvre slot. Du kommer dertil gennem Gryffindor-tårnet. Du er nok kommet for at samle de sjældne lækkerier i det øvre slot. Pas på Filch og hans kat, Madame Noise. Nå, men vi vil gerne bytte portrættets koder for, tja, lad os sige, røde multismagsbønder. Chilipulversmag, stærke som bare pokker. Kom ind til os, Harry. Vi skal netop til at begynde forvandlingstimen. Forvandling er den vanskeligste og farligste form for magi, der undervises i på Hogwarts. En hver, der laver ballade i mine timer, vil blive smidt ud og får ikke lov til at komme igen. Nu er I advaret. Hold øje med min tryllestavs bevægelser rundt på skærmen og tryk på symboltasten, som den peger på. Fuldfør hver sekvens 3 gange for at lære forvandlingsbesværgelsen Avifors. Hold dig parat! Det var godt! Fremragende! Perfekt! Godt klaret, klasse! Lad os nu udføre forvandlingsbesværgelsen i praksis. Harry Potter, vær venlig at følge med mig. Velkommen, Harry. Først skal du bruge din tryllestav til at lave en forvandlingsbesværgelse mod den tunge statue. Nu skal du trykke på din knap på det rette tidspunkt for at tvinge statuen ind i sin nye form. Lad os se, om du kan forvandle denne tunge statue til noget, der kan hjælpe dig til at nå døråbningen øverst i rummet. Avifors. Godt klaret, Harry. 5 point til Gryffindor. Brug nu det svævende bord til at forlade klasselokalet. I mellemtiden bliver kollegietimeglassene langsomt fyldt op. Ravenclaw. Hufflepuff. Slytherin. Gryffindor. Slytherin fører med kollegiepoeng. Der er virkelig sat liv i kampen om kollegiepokalen. Avifors.
Vil du gerne have den tilbage? Så lad os løbe om kamp over loftet. Hvis du vinder over mig, får du den tilbage. Måske. Eller måske ikke. Skal vi ikke bare se, hvad der sker? Så starter vi. Vi begynder her. Du skal løbe hen over tagspærene, og jeg har spurgt nogen af dem ind i klistret blæverorme med slim, bare for at gøre dig glad, Potter. Hvis du når enden før mig, vinder du, Potter. Så går vi i gang. Dit far overlod denne usynlighedskappe i min varetægt, før han døde. Nu er det på tide, at den leveres tilbage. Gør god brug af den. For at aktivere din usynlighedskappe, skal du finde flasker med usynlighedseliksir. De virker kun kortvarigt, så pas på. Jamen det, elever har ingen adgang her, har de vel? Der findes ting i den forbudte korridor, som ikke bør ses af smådrenge som dig. Nej, bestemt nej. Dumbledore har givet ordre til, at ingen elever må få adgang til denne korridor. Og forsøg ikke at bruge en hemmelig passage. Madame Norris og jeg kender dem alle. Se så kom afsted med dig, før jeg får dig smidt ud af skolen for at spille vores tid. Professor Snape, du bad mig om at give dig besked, hvis jeg hørte nogen snige omkring i den forbudte korridor. Ja, Madame Norris og jeg tror, at en elev vil forsøge at snige sig forbi os. Aha, det er meget interessant, herr Filch. Og jeg har en anelse om, hvem det kan være. Men vi har vores egen måde at håndtere snushaner på. Du har min tilladelse til at tage de strengeste forholdsregler. Der findes noget ganske særligt i den forbudte korridor, som jeg længe har gået og luret på. Vi kan ikke tillade nogen at forpurre mine planer, vel, herr Filch? Nej, bestemt ikke, professor Snape. Madame Norris og jeg vil være ekstra vagtsomme over for indtrængende. Sørg bare for det, herr Filch. Jeg har udtænkt noget specielt for den, som prøver at komme i vejen for mig. Huh?
Reflekteret i drømmespejlet stod Harrys forældre, James og Lily Potter. Harry stirrede længselsfuldt på dem, som om han håbede på at kunne trænge direkte gennem glasset til dem. Han blev forskrækket, da en stemme pludselig lød bag ham. Harry vendte sig langsomt om. Nu har du ligesom 100 andre før dig opdaget drømmespejlets tillokkelser, sagde professor Dumbledore. Han fortsatte med at forklare, at drømmespejlet kun viser dig dit hjertes dybeste længsler og drømme. Men at det hverken kan give dig kundskab eller sandhed. Drømmespejlet skal snart flyttes til et nyt sted, fortsatte Dumbledore og tilføjede ildevarslende, at hvis Harry igen støtte på det, ville han være beredt. Men beredt til hvad, tænkte Harry. Harry, en kæmpe trold er på krigsstien. Den har trængt Hermione op i et hjørne på pigernes toilet. Hun har brug for vores hjælp. Vi må omgående prøve at redde hende. Kom, Harry. Vi må videre. Du afleder trolden, og jeg finder Hermione. Kommet noget til, Hermione? Harry, jeg prøver at fortrylle troldens kølle, så den begynder at slå om i hovedet. Brug din koldbøttebesværgelse for at forhindre de toiletter i at ramme os. Så du det? Tak, drenge. Harry, årets anden Quidditch-kamp på Hogwarts skal til at begynde. Gryffindor skal kæmpe mod det umiskendeligt talentfulde Ravenclaw-hold. Jeg ved, at dette kommer med kort varsel, men du er den bedste søger, vi har haft i årevis. Vi venter på dig nede på Quidditch-banen, så vær venlig at indfinde dig omgående. Viceinspektør McGonagall. Er du ved at gøre dig klar til Quidditch, hva'? Det bliver en spændende kamp. Ravenclaw har et stærkt hold. Hagrid, hvad ved du om tredje sal?
Mener du Fluffy? Fluffy? Ja, jeg købte ham af en græsk fyr, jeg mødte på værtshuset sidste år. Jeg lånte ham til Dumbledore for at bevogte. Bevogter hvad? Spørg ikke om mere. Det er tophemmeligt, er det. Glem alt om den hund og hvad den bevogter. Det er en sag mellem professor Dumbledore og Nicholas Flamel. Hvem er Nicholas Flamel? Det skal du ikke bekymre dig om. Jeg smutter. Du må hellere komme afsted, Harry. Quidditch-kampen skal til at begynde. Velkommen til Quidditch. Jeg er dagens kommentator, Lee Jordan. Quidditch-banen har 3 mål i hver ende. Angriberne kaster trummerne og forsøger at få dem gennem målringene for at score. Pas på smasherne. Det er fortryllede bolde, der kan slå dig i kusten. 2 baskere på hvert hold forsøger at holde dem borte fra dig. Harry Potter er igen Gryffindor-holdets søger. I den sidste kamp mod Hufflepuff fangede han lynet og vandt kampen. Husk, at når det gyldne lyn kommer til syne, vil det udløse speedringen, der hjælper søgeren til at flyve hurtigere. Her kommer Potter! Et guldglimt! Var det mon det gyldne lyn? Potter har set det gyldne lyn! Yeah! Potter er klar til at gøre enden på kampen! Jeg er aldrig tilbage til flyvning! Her kommer en smasher! Harry Potter indhænder det gyldne lyn! Potter satser! Han greb den! Højeste pointtal til Gryffindor! Jeg har dårlige nyheder, Harry. Norbert har det ikke så godt. Han er syg. Vi må brygge en særlig drageeliksir til ham, for at kvikke ham op. Men til eliksiren skal vi bruge nogle meget sjældne ingredienser, og de findes ikke på slottet. Så du må tage til Diagonalstrædet og få fat i dem. Vi skal bruge 3 par fuglefjer, en hornuglefjer og 3 kæmpe røde tussevorter. Men vi kan ikke købe noget uden penge. Tag til Gringotts-banken og få fat i nogle knut, sølvsegl og galeoner. Griphook skal nok hjælpe dig. Jeg smutter til den utætte kæde for at få noget at drikke. Jeg møder dig, når du har klaret sagen. Langt væk herfra! Dette er tusmørkegyden! Butikkerne her handler kun med artikler i mørk magi! Løb så afsted med dig, inden jeg forvandler dig til en markmus! Thank you.
Velkommen til Gringottsbanken, herr Potter. For at få adgang til boksene, må du finde alle de korrekte dokumenter og række dem til nissen uden for døren. Den første boks er til venstre for dig, når du træder ind gennem disse dobbeltdøre. Held og lykke. Ønsker du at hente nogle knut? Hvis du ønsker at besøge den første boks, må du færdiggøre papirarbejdet ved at samle de korrekte dokumenter. Du må dog være lidt hurtigere, medmindre du vil begynde forfra. God eftermiddag, herr Potter. Nu skal jeg forklare, hvordan du styrer minevognen. Sving minevognen til venstre og højre ved brug af retningstasterne. X-tasten fastlåser minevognen, så du bedre kan indsamle de svære knut. Vær forsigtig, Harry. Der er mange forhindringer i denne mine. Styr udenom, hvis du vil beholde de indsamlede mønter. Der findes bonusædelstene gemt i denne mine, og kun præcisionen af minevognen kan hjælpe dig til at finde dem. Indsamle så mange knud, du kan, for at fuldføre niveauet. Tillykke, herr Potter. Du klarede det. Har du lyst til at forsøge igen? Og vendes tilbage til banken gennem denne dør. Halløj, herr Potter. Jeg forstår, at du er ekspert i indsamling af knud. Skal vide, om du er lige så dygtig til at samle sølvsejl. Der er bonusdiamanter gemt i denne mine, og kun præcision med minevognen kan hjælpe dig til at finde dem. Vær forsigtig, Harry. Der er mange forhindringer i denne mine. Styr udenom, hvis du vil beholde de indsamlede mønter. Husk nu, drej minevognen fra venstre til held og lykke. Tillykke, herr Potter. Du klarede det. Vil du forsøge igen? Gå venligst tilbage til banken gennem denne dør. Ah, den berømte herr Potter. Du har et stort omdømme hernede, herre. De andre nisser er overbeviste om, at du med lethed kan styre minevognen. For at styre skal du stadig bruge venstre og højre på retningstasterne. X-tasten fastholder minevognens position. Held og lykke, du får brug for det. Vær forsigtig, Harry. Der er mange forhindringer i denne mine. Styr udenom, hvis du vil beholde de indsamlede mønter. Der er bonusædelsten gemt i denne mine, og kun præcision med minevognen kan hjælpe dig til at finde dem. Alt fint klaret, herr Potter. Du har samlet dine galeoner. Vil du prøve igen? Du kan vende tilbage til foyeren gennem denne dør. Jeg ser, at du har tre knutmønter. Vær så god at udvælge dine påfuglefjer. Min påfugl bor ude i gården. Mit råd er, at du skal snige dig ind på ham. Overraskelsen får ham til at tabe fjerne. Jeg må advare dig. Brug aldrig nogensinde tryllestaven på en påfugl. Du risikerer at komme til skade. Se du der bare omkring. Jeg har kasser fulde af ting og sager, som jeg end ikke kan huske, at jeg har. Nå, du har samlet tre af hans fjer. Jeg vidste, at du ville klare dig godt. Fremragende. Du har tre sølvsejl. Det berettiger dig til at købe en hornuglefjer. Min hornugle er i ugleriet, men han er temmelig nervøs. Han skal fodres, før du kan trylle en fjer fra ham. Hans skudbider ligger på bordet i ugleriet. Brug Wingardium Leviosa-besværgelsen for at få maden bragt til hornuglen. Brug X-tasten for at fortrylle uglelækkerierne, og før det dernæst til hornuglen ved brug af retningstasterne og X-tasten for at forhindre det i at falde på gulvet. Når først han er fodret, vil han tage sig en lur.
Så kan du bruge den samme besværgelse til at få fat på fjeren. Held og lykke, min dreng. Jeg ser, at du har fået din fjer. Godt klaret, og tak for handlen. Kom snart igen, Harry. Og hils Hedwig fra mig. Farveler. Velkommen til det magiske menageri, Harry. Jeg har ventet på dig. Det kommer til at koste dig en galeon for 3 vorter. Men først skal du finde min kæmpe rødtusse. Jeg har lige fået en levering, og min kæmpe rødtusse har gemt sig under kasserne. Når du har fundet ham, skal du bruge din koldbøtbesværgelse for at lamme ham, og dernæst bruge den igen for at fjerne vorterne. Men du skal være hurtig, Harry. Det irriterer ham altid at få fjernet vorter, og han gemmer sig for at komme dig på tværs. Jeg ser, du har samlet dine vorter. Tak for handlen, Harry. Farvel. Godt klaret, Harry. Lad os komme tilbage til Hogwarts, så vi kan kurere Norbert. Endelig tilbage. Nu må vi give Norbert eliksiren. Vi klarede den, Harry. Norbert er rask. Hvor var jeg dog urolig. Jeg er glad for, at han har det bedre. Men jeg er også bedrøvet. Nu er han gammel nok til at forlade riden og klare sig selv. Det lille pus vil gerne ud på egen hånd. Men jeg vil beholde ham her, så jeg kan passe på ham. Harry, Ron og Hermione tilbragte det meste af tiden i Hagrids hytte, hvor de forsøgte at overbevise ham om, at han ikke kunne beholde Norbert. Langt om længe, efter megen overtalelse, gav Hagrid efter. Den nat bar Harry Norbert op i det højeste tårn. Rons bror, Charlie, havde arrangeret, at Norbert blev hentet fra tårnet og fløjet tilbage til Rumænien. Men da Norbert var blevet befriet, klappede Malfoys fælde. Harry blev fanget af professor McGonagall og blev straffet med en sveder. Svederen skulle Harry tilbringe i den forbudte skov, hvor han måtte lede efter en såret enhjørning. Vi må hellere dele os, når vi leder efter enhjørningen, Harry. Den bedste måde at finde en såret enhjørning er at følge sporet af sølvfarvet blod. Det vil lyse op i måneskinnet. Følg det sølvfarvede blod for at finde indhjørningen. Vær forsigtig. Skoven kan være et farligt sted. Jeg må hellere gå, Harry. Malfoy, den forkælede snotunge, venter med Trofast. Hvis ikke jeg tager tilbage snart, vil Trofast måske spise ham til aftensmad. Incendio. Potter,
Hagrid det fæ sendte mig hen for at fortælle dig, at vi ikke har fundet den enhjørning endnu. Jeg tvivler på, at Hagrid kunne finde sin egen støvler uden et kort. Du må ikke fare vild på dig. Husk, at skoven kan være et meget farligt sted. Jeg ser, at du har fundet sporet af enhjørningeblod, Harry. Jeg forstår ikke, hvilket væsen, der kan finde på at dræbe en enhjørning. Jeg har aldrig hørt om den slags før. Der er noget i skoven, som ikke burde være her. Vær nu forsigtig og hold dig til stien. Kald på mig, hvis du finder noget mistænkeligt. Blev i sidste øjeblik reddet af en kentaur ved navn Firenze og red på hans ryg, til han var kommet i sikkerhed. Firenze forklarede, at enhjørningeblod kunne holde nogen i live, der befandt sig på dødens rand. Det gik op for Harry, at den kutteklædte skikkelse, han havde set i lysningen, måtte være selveste han, som ikke må benævnes. Lord Voldemort. Det var tæt på, Harry. Et hvert væsen, der kan finde på at dræbe en enhjørning, er et væsen, man bør undgå. Det var Lord Vold... Jeg mener, han, som ikke må benævnes. Så vær på vagt. Han er en farlig fjende. Jeg har en gave til dig, Harry. Jeg har selv lavet den. Nogle væsener kan godt lide musik. Hvis du spiller den rette melodi, kan du godt lulle dem i søvn. Jeg kan faktisk huske en særlig melodi, jeg plejede at spille for min Fluffy. Prøv det på denne tårnugle, jeg har passet. Han har brug for en god lang lur. Den gik ud som et lys. Jeg ville ønske, at Fluffy var lige så let at få til at sove. Men du må hellere se at komme tilbage til dine timer nu. Du er en rigtig ven, Harry. Jeg har læst om Nicolas Flamel, troldmanden, som Hagrid talte om. Han er skaberen af de vise sten. Den siges at kunne give evigt liv til den, der bruger den. Hvis den befinder sig her, er Snape måske ude efter den. Det rygtes endda, at du ved, hvem er involveret. Vi må finde en vej udenom Fluffy. Det må være der, stenen gemmes. Ron og jeg møder dig på tredje sal ved døren ind til Fluffy. Vi må få fat i stenen først. Kom så, Ron. Lad os komme afsted. Tje. Harry, jeg tror, der er nogen, der er ved at gøre sig klar til at stjæle de vise sten. Harry, jeg ved, du er meget modig, men vær nu forsigtig. I mellemtiden bliver kollegietimeglassene langsomt fyldt op. Ravenclaw. Hufflepuff. Slytherin.
Gryffindor. Slytherin fører med kollegiepoeng. Der er virkelig sat liv i kampen om kollegiepokalen. Hagrid kunne finde på at kalde det uhyr for Fluffy. Selvfølgelig. Harry, kan du ikke huske, at Hagrid sagde, at han plejede at berolige Fluffy med musik? Prøv at spille den melodi, Hagrid nævnte for at lægge hvert af Fluffys hoveder til at sove. Men vær forsigtig, han ser meget bisk ud. Jeg ved, hvad det er. Det er djævleslyngen. Åh, hvor er du glad for, at vi ved, hvad den hedder. Det er en stor hjælp. Prøv at regne sekvensen af fangerarme ud, og brug dernæst Lupendo-besværgelsen for at besejre den. Pas på med at komme for tæt på de fangerarme. Lupendo! Så er tiden inde til at bruge dine Quidditch-evner i praksis. Held og lykke, Harry. Thank you.
tilbage. Den næste forhindring er et gigantisk skakspil. Ron er gået derind for at spille. Jeg håber, at han klarer sig. Jeg slog de fleste brikker, Harry, men jeg tror ikke, jeg kan fortsætte. Nu er det op til dig. Nej, Ron, kom du noget til? Harry, du må være forsigtig og undgå brikkerne. De bevæger sig alle med ét felt ad gangen. Du skal få brikkerne til at slås med hinanden for at komme sikkert over. Blik. Den er stadig groggy. Jeg vil finde den ret trylleformular til at åbne døren. Hvis den vågner, får vi virkelig problemer. Tryl alle de ting af vejen for den. Wingardium Leviosa. Tæt på. Lad os se, hvad der nu kommer. Det lader til, at du skal vælge pokalen, der indeholder ridderen og skjoldet. Så du symbolet på skjoldet? Det ligner en iselixir, ikke? Det må være, hvad du skal bruge for at komme igennem ild. Kun én elixir. Jeg er bange for, at du må fortsætte alene. Jeg vil prøve at skaffe hjælp til Ron. Vær nu forsigtig, Harry. Jeg spekulerede på, om jeg ville møde dig her, Potter. Du er alt for nysgerrig til at forblive i live. Depend.
nok at tage dig, Potter! Men herre, det var ikke min skyld. Potter, giv mig stenen. Jeg ved, du har den. Hør mig tale med ham. Ansigt til ansigt. Men herre, du er ikke stærk nok. Jeg har kraft nok til dette. Giv mig stenen. Thank you.
give mig stenen. Nu skal jeg komme til at bøje dig for mig, Potter. Udmærket! Jeg lovede dig, at du ville dø. Sikkende om noget, som de er for efter. Dumbledore smilede. Hvad der skete mellem dig og professor Quirrell er en dyb hemmelighed. Så naturligvis ved hele skolen besked. Stenen var blevet tilintetgjort, men Harry frygtede, at dens tilintetgørelse ikke ville forhindre Lord Voldemort i at vende tilbage. Dumbledore delte hans bekymring. Ikke desto mindre, Harry. Hvis vore anstrengelser blot forsinker Lord Voldemorts tilbagevenden en smule hver gang, vil han, hvis heldet er med os, aldrig nå at komme til kræfter igen. Harry begav sig alene ned til årsafslutningsfesten den aften. Storsalen var pyntet op med grønt og sølv for at fejre, at Slytherin havde vundet kollegiepokalen. Da Harry trådte ind, blev der pludselig stille i storsalen. Han satte sig ned mellem Ron og Hermione, mens han forsøgte at ignorere de andres stirren. Kollegiepokalen skænkes til det hold med flest kollegiepoeng, sagde professor Dumbledore. I øjeblikket lader det til at være Slytherin. Stormende jubel og bragende klapsalver brød ud ved Slytherin-bordet. Men fortsatte Dumbledore. Jeg vil nu belønne Harry Potter for enestående mod og tapperhed. Jeg giver 60 point til Gryffindor. Jubel og klapsalver brød ud ved Harrys bord. De 60 point betød, at Gryffindor havde vundet pokalen. Det var den bedste aften i Harrys liv. Det var bedre end at vinde i Quidditch. Det var bedre end jul og bedre end at slå bjergtrolde ud. Han ville aldrig glemme den aften.